Godmorgen alle sammen. Det er lørdag den 3. november. Vi er på vej til Første Odder, skal vi til Aarhus. Og der skal vi simpelthen fange Pokémon'er. Og jeg har været inde og anskaffe mig sådan et software, sådan, så jeg kan optage, hvad der sker på skærmen. Så derfor sidder jeg lige de små klip ind med, hvad der nu kommer til at ske. Fordi at vi har nogle hovedmål i dag, vi skal have fundet. Jeg skal op og have fanget 108 Pokémon'er i sådan en opgave. Der er jeg oppe på 104, så den er relativt nemt op og klar. Og udover det, så er der hovedmålet, det er, at vi skal have fundet 6 Pokestop mere, jeg ikke har været ved. Vi er på vej ind til den ene af dem, den er nemlig at finde i Odder, fordi at der er lige kommet et nyt Pokestop. Og så skal vi så til Aarhus og finde resten. Og vi tager simpelthen, jeg er med på turen, og ja, solen er lige stået op, så den er herovre, det er derfor, at I kan se, at der er meget sol på mit ansigt, men det er det, og jeg vender tilbage en gang imellem, når vi er ved de her Pokestop og filmer med det her kamera. Ja, så er vi kommet til Odder, hvor første mål det er at få fanget de her Pokémon, og vi kan se, at vi ligger ud med at kaste en Pokéball efter en Murkrow, og jamen, den fanger vi simpelthen, og så var vi nede på at kun mangle 3 af de her 3 Pokémon'er for at kunne klare det hele. Næste Pokémon, vi finder, det er Quilla, en af starter Pokémon'erne fra generation 2, og den kan vi se, den fik vi simpelthen også fanget, mener jeg da. Lige præcis, den fik vi også fanget, og så var vi nede på at mangle kun 2 af de her generation, eller de her Pokémon'er, vi skulle ud og fange. Så kan vi se, at allerede her, der har vi en Zangoose, så trykker vi på den for at se, om vi kan fange den. Og hvis det lykkes at fange den, jamen så er vi altså nede på at have, eller kun mangle en Pokémon for at have klaret det her mål med at fange 108 Pokémon'er. Og det kan vi se, det gør vi. Så nu er vi sådan nede på at kun mangle en Pokémon. Så det er jo på dele, så gik det, så går det efter planen, så ved den Pokémon. Det kan vi så se her, det er en Spunk. Ligesom Sankehus, så er det en generation 3 Pokémon. Vi kan se, der var afsluttet, at det her det skete, mens vi kørte i bil. Så ja, men det lykkedes os at fange den, og så har vi simpelthen klaret den her med de 108 Pokémon'er. Derefter, så begyndte jeg at fokusere på at klare den daglige opgave. Det var nemlig også vigtigt, og der kan vi simpelthen se, at den får jeg nemlig mulighed for at klare her, fordi jeg skulle lave. Jeg havde lavet et nice shot, og så skulle jeg lave et mere. Og derfor behøver jeg ikke fange Pokémon'en, så det valgte jeg at lade være med, og så er man klar til at kunne klare den daglige opgave. Og når man klarer den daglige opgave, så får man mulighed for at fange en af de her specielle Pokémon'er. Skal vi have fundet den. Mens jeg sidder og læser det her op, så fanger jeg, så sidder jeg nemlig og kigger på mit Pokédex her. I selve spillet, så det kan godt være, der går, I ser den noget tid før, at jeg selv lige finder den. Jeg kan simpelthen ikke finde den. Nå, men man får mulighed for at fange den der, og derefter, så gik det simpelthen, hvad hedder den, så må vi prøve at læse op på skærmen. Det hedder en... Shit, linje. Og så efter at have fanget den, så tog jeg den del af opgaven, man fik mulighed for at tage, når man havde fanget de her 100 Pokémon'er. Og det var den her spøgelses-Pokémon, der hedder Spirit Bomb. Eller Spirit Tomb er måske en det mere rigtige navn. Det er lidt af, hvordan man lige skal udtale den, men Spirit Tomb, det lyder måske egentlig mere rigtigt. Og den kan vi så se, at den fanger jeg. Og det viser sig så faktisk, at det er den Pokémon, man skal, der ligesom er bygget op omkring den her række opgaver. Men inden vi forlader Odder, skal vi lige have taget et Pokestop, og det gør vi her. Og så mangler jeg altså kun, 5 Pokestops, så har jeg fået klar de her 8 nye Pokestops. Ja, så er vi kommet ud af Odder, og det gik jo faktisk ind rimelig godt. Vi fik det der Pokestop, jeg skulle have derinde, så det vil så sige, nu mangler vi 5, dem skal vi ind og finde ind i Aarhus. Og udover det, så fik jeg fanget de der 108 Pokémon'er, så der var en ny Pokémon, jeg kan ikke huske lige nu, hvad den hedder, men det kommer jeg til at sige, når jeg taler ind over klippet, hvor jeg fanger den. Og så fik jeg klaret en opgave, så det vil sige, at jeg fik også muligheden for at fange månedens Pokémon, så det var sådan set egentlig rimelig godt. Det var 2, jeg ikke havde, så det var allerede 2 nye til Pokédexet, plus den
dem der lige kommer her, for dem fanger jeg nemlig den anden dag, dengang jeg begyndte at tænke på, at jeg skulle for at lave den her video. Det er, eller jeg udvikler den ene, det er udviklingen af, ja, jeg fanger dem, jeg kan udvikle dem, det er udviklingen af Paragon. Ja, og her kan vi sige, at jeg har en Paragon, og jeg fik endelig mulighed for at få nok candies til at rent faktisk kunne udvikle Paragon til Paragon 2. Muligheden den kom, fordi jeg udklækkede et æg, hvor der var en anden Paragon i, og ja, så fik jeg lige de der, så kom jeg over de der 50 candies, som der skal til, for at man kan udvikle Paragon 2, og så har jeg fået klaret den, og dermed så er jeg renset. Alle Pokémon'erne i generation 1, dem har jeg udviklet, alle dem, man kan udvikle af. Udviklingen af en af de nye generation 4 Pokémon, hvor det var. Ja, og den næste Pokémon, man ligesom kunne udvikle, det var den her Bunnery, og den kan simpelthen udvikle sig til en Lopunny, og det er det, vi får lov til her. Og det er en af de nye generation 4 Pokémon, og så var der endnu en der. Det er jo altid dejligt lige at have nogle nye generation 4 Pokémon, og det betyder, at jeg kom op på 18. Så fik I set det, og skal vi så ikke bare se at komme til Aarhus og komme i gang med at tage de sidste pokestop, det tror jeg vist nok. Ja, så er vi kommet til Aarhus, og her der har vi simpelthen et pokestop, der er henne ved dronningens, eller ikke engang til Marcellesborg. Så det er jo rigtig lækkert, så kunne jeg lige få det, og den havde jeg nemlig ikke fået før. Og derefter så kørte vi videre til endnu et pokestop, som jeg ikke havde fået før, og så var vi nede på kun at mangle 3. Jeg er simpelthen kommet ind til Aarhus, og jeg har fået taget nogle stop allerede, så nu er vi faktisk nede på 3 nye pokestop, vi bare skal have fundet. Og dem finder vi nok rimelig hurtigt, men vi kører lidt rundt herinde, og jeg kommer til at sætte det her kamera til at kigge. Min far, han siger, der er en vej, vi lige kan prøve at filme og sådan noget, så den kommer jeg også til at filme, sådan, så det bliver lidt mere lidt mere blog-agtigt, men ja, vi får se, hvad der sker. Og her var så endnu et pokestop, og så er vi simpelthen nede på kun at mangle 2 pokestops, så vi nærmer os det endelige mål om de 8 nye pokestops. Kommer nu. 7. 8. Bingo. Tutter vi så bare lige rundt inde i Aarhus, men derop der kan I jo se Aras og den berømte boot op. Og derovre der har I rådhuset. Og Scandinavian Congress Center. Ja, musikhuset, ja. Så jo, det er ikke så tit vi kommer herind, men det er en ganske fin by. Men vi lader bo her? Nej, det er den for stor til. Så har I vist også fået nok Aarhus fra i dag. På et eller andet tidspunkt, der skal vi på et eller andet tidspunkt, så skal vi lige have fundet en parkeringsplads, og så skal jeg have udløst de her den her sidste opgave, som jeg lige har fået klaret. Ja, lige nu så er vi kommet der til, hvor jeg sidder og filmer min skærm. Jeg har fået taget de pokestops, jeg nu skal have. Nu er jeg klar til at trykke her, sådan, så jeg forklarer det her kapitel nummer 2 af det her Asbuki message. Så må vi se, hvad der så kommer til at ske. Og jeg filmer skærmen, så I kommer til at se det bagefter. For jeg tror ikke, jeg kan finde ud af at få sat den samtidig. Men der er en masse bær og en masse XP, og nu er professoren her og siger, wow, Iron Eagle, it seems that you had a spooky brush with the spirit bomb. I can't tell if han siger en masse ting. Og så siger han, at vi vil get in touch soon. Ja, det vi ser her, det jeg lige har snakket om. Nu trykker jeg på det her claim reward, fordi jeg har klaret alle opgaverne i kapitel 2 af den her opgaveserie, der hedder A Spooky Message. Det er den tredje af de her opgaveserier, hvor man har skudt og løst nogle missioner i Pokémon Go. De to andre, de har været 8 kapitler. Den her, den er på 2 eller på 3 kapitler, og nu har jeg altså klaret kapitel nummer 2.
så set nummer 3 af den her spooky message. Den har jeg simpelthen, der har jeg simpelthen klaret alt det, der skal til, åbenbart. Så er vi simpelthen, så er vi færdige med spooky message. Ja, det er sgu da en overraskelse. Den havde jeg sgu ikke lige set komme, men det er vi så. Og ja, her kan vi så se, at ud af de her 3 kapitler, der var, så har jeg rent faktisk fået klaret alle opgaverne i kapitel 3 også. Jeg må indrømme, jeg ved ikke, hvad kapitel 3 opgaverne gik ud på, men jeg havde i hvert fald klaret dem, og så fik jeg en masse candy til den her Spirit Tomb. Og ja, så er den her lille opgaveserie jo sådan set færdig. Ja. Det var så det. Jeg ser lige, om der kommer andet med den her vlog her, det ved jeg ikke rigtigt, men nu har vi i hvert fald fået klaret det Pokémon, vi skulle, så det var en god ting. Ja, så er det simpelthen blevet onsdag. Den her video, jeg lige har set, den er optaget om lørdagen, som sagt. Jeg har dog først haft mulighed for at redigere den nu, og derfor så har jeg også først haft mulighed for at lave afslutningen nu. Fordi der kom ikke mere på efter det der, men jeg håber, I kunne lide videoen. Jeg kan sige tak, fordi I så med, og jeg håber helt sikkert, I vil gå og glæde jer til næste søndag, fordi hvis det der kommer Damiano, han er ikke med næste søndag, men det kan være, der er en anden kat, der er med. Det ved man aldrig, fordi at hvis alt går efter planen, så kommer der Pokémon Go afsnit fra Struer, og så kan folk jo begynde at tænke på, hvem der måske kan ske at være med i det afsnit. Men mens I tænker over det, så vil jeg gerne sige tak, fordi I så med, og vi ses igen på søndag.